Hej alle sammen, og velkommen til fodring af vores sølvlever. Det er Sandy, der i dag står for vores træning her. Som I lige kan se her i momenten, så er de meget adrette. Det er nogle utroligt stærke dyr. Når de kommer op til den her bøje oppe i midten, så bruger de faktisk deres forlumper. Der kan de altså komme helt vejt op og røre den bøje der. Den træning, vi har herinde og i hele Zoologisk Have, det er frivillig træning. Det vil sige, hvis dyrene ikke har lyst til at deltage i træning, så deltager de. Det er ikke noget med, at vi tvinger dem til det, eller prøver at få dem til det. Nej, det er helt op til dem, der har lyst til det. Som I kan se her, ved den grå, vores ældste, vi har herinde, der får du lige tjekket tænder. Det, altså, det er en af grundene til, at vi laver de her træninger. Det er for, at vi kan lave det her sundhedstjek. Vi kan se, om der er noget galt i tænderne, for eksempel. Om de har lyst til at spise, om de har fået nogle sår på kroppen, for eksempel. Herinde har vi to. Det er to hunder. Den grå er den ældste Christine, vi har herinde. Og den, der er lidt mørkere i farven, det er Anne, som er yngst. Anne er 10 år, og Christine er 23 år. Det er så Anne, som er her og beder dem om at lave en øvelse. Hvis de gør den rigtigt, så bliver de også belønnet. Det kaldes positiv træning. Så hvis de gør den rigtigt, så får de med en belønning i form af noget fisk. De spiser kral, risling, de spiser kibis, så lidt forskelligt også. Og som jeg også kunne se, så er de altså utroligt stærke dyr. Og de har også god mulighed for at stå på deres bagluffer, når det er. Når I ser dem kugle rundt her i anlægget, så ligner det faktisk, at de går på alle fire. Det er faktisk, fordi deres skelet også er utroligt stærkt. Sådan søløver, de kommunikerer, og det gør det igennem lyd. Når man hører dem gerne brøle, de kan også lave mindre brøle. Det gør de tit for især for hunder. Som I lige kan høre her, det er altså nogle kraftige brøl, der kommer i gang med. Især for hannerne skal de her brøl være rigtig kraftige. Det er simpelthen fordi, at de vil helst ikke op og slås som nogle søløver. Så derfor så bruger hannerne deres brøl, deres kraftige stemme, til at fortælle, hvem der er stærkest. Hunderne derimod, de gør det oftest, når de har unger. Når de kommer ud fra vandet af og skal ind og finde deres unge, så er det altså en smule svært at finde ud af, hvilken af de grå klumper, der ligger inde på stranden, hvilken en der er vis. Det gør de så ved, at de kalder på, og så får de lyd igen. De har alle sammen hver deres lyd, så de på den måde kan genkende hinanden. En af de andre grunder til, at vi træner, det er fordi søløver er ekstremt aktive. De skal aktiveres ofte, for ellers så begynder de at kede sig, det er egentlig også ligesom små børn. Hvis de har kedet sig længe nok, så finder de altså på deres egen ting, det er god at lave. Og ja, det er jo ikke helt meningen, at de skal til at drille vores dyrepasser eller ikke vil gøre tingene. Så derfor så bruger vi træning til at aktivere dem, lave så meget som muligt på deres næse og hvile med dem på. Det gør vi også i form af, hvis der er en fiskespil med dem, eller hvis de skal hoppe op til bøjen.
Og der. Я так не было, когда я была. Хочу курей с петухами снять.